Jeg forventer mig. Jeg er ikke spurgt endnu. Nu er den sendt. Det er goddag, det er fra Rudbøl Lokalradio. Der var du. Goddag. Det var deroppe, du var. Vi vil gerne spørge om, hvad du forventer dig her af denne lørdagsfest på Rudbøl Grænsekro. Jeg forventer mig super god musik, og jeg er så heldig at have noget familie med, som er så dygtig til at spille, og jeg regner da med, at de står på scenen i løbet af aftenen og giver nogle numre. Jeg tror, at de bliver inviteret op. Kan det uddybes nærmere, hvem det er? Det fruen derovre? Nej, det er et par herrer. Nå. Dem er der ikke mange af her. Nej, der er nogle stykker. Og ellers, se nogle svinge om og sådan lidt. Hvad med maden? Få lidt god mad. Drik mig i hegnet. Det hedder stiv. Stjernestiv, hvad hedder det? Jeg drikker mig kun i hegnet. Jeg bliver aldrig stiv. Mega stiv. Nej, overhovedet ikke. Jeg drikker mig i hegnet. Og så hygger jeg mig der. Jeg tror heller, vi må stoppe det her. Ja, det er vist klogest. Tak, Rudbøl.